og velkommen til. Vi vil starte ind på Strand. Strandet. Yeah. Det er en ny prison-serie, eller det er en prison-serie, vi vil starte herinde. Eller, jeg ved ikke om det er en prison-serie, men det, er sådan, det minder meget om prison. Jeg synes lige, vi skal læse historien. Jeg læser. For mange år siden blev jeres skib beskudt og sank imod bunden, lige mens alt så værst ud, skete der et mirakel. Jeres kaptajn, Math, fandt en ø og kaldte den for Arteria. Jeg siger det måske forkert. Alle, som var ombord på skibet, svømmede imod øen og startede et nyt liv. De skulle selv skaffe mad og andre ting. Alt var godt, men så skete der det. Alle de strandede opdagede, at der var flere øer, og for at kunne komme videre, måtte de lave skibe. Skibene lavede de ud af ting fra minen og træfarmen. Nu er det din tur til at komme videre. Pøj pøj. Okay. Kom, lad os, jeg tænker lidt, vi skal lede efter træminen. Mig og Andreas, vi har kun lige været henne i shoppen for at kigge lidt. Mere har vi ikke været. Let's go! Let's go, Chrissy. Yeah, jeg har fundet minen. Ja, men vi har ikke nogen pickaxe, så vi skal herover, tror jeg. Vi skal... Der er træminen, tror jeg. Nej, det er donatorminen. Herover er træminen, Andreas. Det her er træminen. Lækker træ. Det er kun det her træ, man kan smadre egentlig. Ja, jeg tror kun... Nej, de der store træer, de kan vist også smadres. Hvorfor får jeg intet træ ud af det? Nu fik jeg min første. Okay, vi skal seriøst sælge det her, så skal vi købe en øks. Hvad koster en øks? 10 kroner. Hvad sælger du et stykke træ for? 1 krone. 1 krone. Jeg har 8 træ. Andreas, du får 2 af mig, så kan du lige sælge dem. Hvor er du? Wow, er du allerede blevet væk? Der er du. Andreas, her. Nej, jeg har nok. Nå, okay. Så skal du også lige skaffe... Ja. Du sælger... Andreas, nej, ikke der. Andreas, kom tilbage. Det er her, du sælger det. Her. Lige her på det her skib. Okay, I skal bare vide, at jeg er virkelig dårlig til det her halløj. Der, hvor der står 10. Så køb en træøks. Nej, jeg vil have en god en. Jeg vil ikke have sådan en loop. Ej, seriøst? Ja. Men så skal du altså også skaffe... Nej, jeg fik ingen kroner. Nu fik jeg dem. Det var først nu. Jeg tænkte sådan bare, nej. Hvor mange mangler du? Jeg mangler sådan omkring 4. Nej, jeg mangler 5. Okay, her, du får lige 4 af mig. Tag det. En mere. Sådan. Tak. Okay, køb en stenøks. Ja. Nu har jeg fået den. Godt. Skal jeg få nok til en stenøks til både dig og mig igen? Ja. Okay guys, den første episode, det bliver nok, hvor vi hugger træ. Næste gang, Så jeg tænker, at vi spoler over til der, hvor vi vil købe. Ja, jeg tænker lige, når vi lige har hugget træ, så er vi tilbage. Ja. Hej guys, og velkommen til. Okay, eller... Vi er tilbage, og vi har tænkt os at få en celle ved siden af hinanden. Yeah. Men det bliver nok lidt hardt. Og Frederik siger, at det der er de normale celler, så... Det tror jeg ved det ikke. Okay, vi satser! Ingen kigger. Løb. Det gør bare sådan noget. Nej, det er donatorceller. Seje gutter. Vi tager seje gutter. Hvor er den henne? Han er der ikke. Nå, vi skal finde celler. Her, normale celler her. Vi skal finde rigtig gode celler. De går ovenpå. Så er det nok nemmest. Kom nu. Wait, var der nogen? Nej, der er ikke nogen. De er alle sammen fulde. Hvor er du? Jeg leder. Er du nede under? Ja. Okay. Okay, videre til næste række. Yes. Jeg har sygt meget lag. Yes. Det er vildt træls. Det... Ej, sådan der. Hvor er du? Jeg er hernede. Shit, jeg blev slået af en eller anden. Det er seje gutter. Har du din øks på dig? Jeg dør. Har du en øks på dig?
Ja. Hvorfor slår du ikke ham med den? Jeg når egentlig træffer ham før det. Det lækker nu. Det er ærgerligt. Det er virkelig rip. Nå, men hvis I spekulerer på, hvordan vi har fået de her vandmeloner, det er på grund af det. Der er en vandmelonfarm. Det er egentlig mig, der har skaffet det til os begge. Ja. Tak, Andreas. Ja, og forresten, tak for ingenting. It's Field. Nej, jeg døde! Der var en, der hed It's Field, og jeg hader ham. Isfido. Er det ikke det? Jo, Isfido eller sådan noget. I så fald, det var en, der var så irriterende. Han tog sådan en... Det er ham her, It's Kido. Han står foran mig. Slå mig! Nej! Jeg dør! Men stærk vandmelon næsten. No way. Jeg tror ikke, der er nogen celler til leje, fordi jeg tror, de alle sammen... No! Yeah! Jeg overlevede med et halvt HP! Nam. Andreas, der er 2 celler ved siden af hinanden. Vent. Nej, der er kun én. Tag den ene. Nej, jeg dør. Jeg har et halvt HP. Men skal jeg tage den ene? Ja. Hvor er den? Altså, hvis du går ind til de der normale celler, så den midterste række. Så hvis du går ovenpå og kigger til venstre. Nej, Andreas, det er ovenpå. Nå, nederne kigger du. Så går jeg ovenpå. Er den ikke taget? What? Er den væk? Jeg tror, der er en, der har taget den. Ja, der er en, der har taget den. Pis. Guys, vi kan ikke finde det. Der må næsten være en eller anden. Det ligger som en sindssyg. Ja, det er så træls. Nej. Skal vi sige det her for den episode, og så i næste episode, der har vi en celle. Ja. Det bliver måske lidt på den her Det tror jeg. Eller skal vi lave et klip, og så er vi tilbage, når vi har fået en celle? Det tænker jeg. Guys, vi finder en celle, fordi... Ja. Og så er vi tilbage. Så har vi fundet en celle, eller vi har fundet en celle til os hver. Ja, det var mega heldigt. Altså, der var sådan jord og seeds og klod og det hele i. Så det er ikke os, der har lavet det off-cam. Det er helt seriøst rigtigt. Vi burde næsten have optaget, da vi... Nej, okay, jeg så dem her. Han har sået vandmeloner, så vi kan få noget mad i hans celle, hvis du... Ja. Altså. Der er en, der prøver at hacke sig ind. Det virker ikke, fordi vi spiller på strandet. Og der kan vi... Skal vi tage et stensværd? Jeg ved ikke, hvorfor det er svært. Andreas, prøv lige at kigge på alle de fiskestænger, du har. Der. Det her, det var virkelig weird. Altså, sådan mega overdrevet mange lucky og sådan noget fiskestænger. Ja, sådan noget lure, luck of the sea, unbreaking, og alle de her enchanted nogen, så en eller anden episode, så skal vi fiske for det maximum. Okay, er du klar? Skal jeg komme ud og hjælpe? Hey! Er du en ven? Han er en ven, Frederik. Hey! Yay! Tror jeg. Kom så Hellfire, yeah! Hvis du kommer med et eller andet dumme nisse. Vi har dig på video. Ja, vi har dig på video. Shit, jeg troede lige, han havde et sværd i hånden. Nå, okay. Vi skulle måske have dræbt ham. Nå, det er fint nok. Hvis han vil team, så cheaper han. Ja. Men jeg tænker lidt, skal vi runde videoen af her, og så til næste episode, der har vi lige farmet lidt hvede, og så tror jeg... Jeg tænker også i næste episode, finder vi vandmarkedet. Ja,
Fordi det hedder det. Det hedder ikke Black Market. Her der hedder det vandmarked. Ja. Hvad er det? Candy Oliver står uden for vores dør. Er han Jan? Nej, han er ikke bedst, tror jeg. Må se. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om han var bedst. Jeg så bare, der var en name tag. Okay, lad os se, guys. Er de bedst? Han er her ikke. Nå, okay. Hey, vi kan lige gå over til min celle. Nå ja. Jeg tror, den er her. Det er lige hernede. Ja. Hvor er det henne, min er? Den er her. Den her, ja. Han fik sådan med fuldvokset ved. Shit, han er, det er et bedst. Han er ude for vores dør. Åh, Vi lavede bare sådan. Oliver Candy. Lad være med at åbne døren. Hvad synes min lille ven? Altså, hvis du dræber, så har vi det der på video og melder det til politiet. Nå ja, det ej, ham der It's Kiddo, eller hvad han hed. Han var så probo og flække os. Nå ja, det kan jeg godt huske. Men, eller nej, han flækkede os ikke. Han tog Eller, bare en stack af vores han tog vores stack, fordi jeg skulle af give det her det til træ. Andreas. Og så tog han bare. Nå ja, forresten, vi hedder Frederik og Andreas. Ja. Og Det husk, tror jeg ikke, jeg har sagt vi før. kommer til at starte den her serie på strandet, og det kan også godt være, at når vi livestreamer, at vi så kommer til at livestreame lidt på en anden prison. Fordi at det var meningen, at vi skulle have startet en serie på Minecraft Prison, men så synes vi, at det var sådan lidt, det var egentlig bare at tjene penge og sådan, så vi ville prøve noget forskelligt. Og man kunne, altså forresten, inde på Minecraft, man kan heller ikke, der er det ikke sådan, når man, hvis man har glemt at slukke sin dør, så kan andre godt komme herind. Inde på Minecraft. Og de kan også bare spamme den her dør så meget man vil, og så bare sådan slå hele tiden. Ja. Og der er også mange hackers derinde. Men det er Ja. ikke fordi, at vi vil gå og sådan sige, at Minecraft det er lort. Lad være med at bruge Minecraft. Fordi at vi synes, det var sjovt. Og det er nok også derfor, at vi kommer til at streame. Men det var bare lige, fordi vi var vildt uheldige, at der... Det kan også godt være, at vi et par gange kommer til at streame herinde. Det ved Ja, det vi kan ikke. godt være. Men det bliver nok mest sådan noget høste noget, tror jeg. Det kan også godt være, at vi lige går ud og ser på, hvordan man kan dræbe andre folk og forskellige ting. Nå, men jeg tror, det er det for... Lad os runde den videoen episode. af med et bye. Bye! Jeg får ham! Nej, jeg får ham! Jeg får ham! Nej!